Jeg hedder Flemming Mathisen. Jeg arbejder på DHI, som ligger i Hørsholm. I øjeblikket der er vi ved at installere måleudstyr på Femern Bælt, syd for Rødbyhavn. Bøjen, som vi har her bag os, vejer 2 tons. Forankringen vejer 4 tons. Selve målebøjen, som vi ser her, den kommer til at ligge på 20 meter vand, 7 km fra kysten, så vi er tæt på selve gravområdet. Det, der er et af de vigtige parametre herude, det er jo turbiditeten, det vil sige sigtbarheden i vandet herude. Der foregår gravearbejde og andre ting og sager. Havbunden eller stenene, der bliver lagt ud i vandet, kan virvle sedimenter op, så det er en af de ting, der bliver målt meget på herude. Jeg hedder Jaja, og jeg læser til elektronik fagtekniker, og det her er mit læreplads. Vi satte en hovedstation her nede i Femern Bælt, og det tog cirka 3 timer. Det gik meget godt i dag, altså det tog ikke så lang tid, som vi regnede med. Det sidder også lige nu, så er det perfekt nede i vandet, så er der altid rigtig på plads.